Hjemme hos familien Robot har Ralf Robot lavet et nyt musiknummer. Det handler om fred og retfærdighed, og han har fået Florian Blixa og JJ Robot til at hjælpe sig. De er i gang med at øve det. Ralf Robot spiller keyboard, Blixa Robot styrer mixerpulten, Florian Robot synger, og JJ Robot, ja, han danser electric boogie. Fred og retfærdighed. Og retfærdighed. Retfærdighed. Og retfærdighed. Og retfærdighed. Og retfærdighed. Robotter ønsker fred og retfærdighed. Og retfærdighed. Det lød rigtig godt, Ralf. Tak, og rigtig god dans, JJ. Ja, det er et rigtig godt nummer, men jeg tænkte, at teksten... ja. Den er måske lidt kort og ja, hvad skal jeg sige, simpel. Hvad mener du? Den handler om fred og retfærdighed. Der kunne måske godt være lidt flere ord. Flere ord? Om hvad? Måske om, hvordan man får fred og retfærdighed. Hvordan får man det? Det er jo ikke så nemt. Det er rigtigt. Hvad tænker du, JJ? Måske vi kan spørge børnene. God idé. Ja. Børn, ved I, hvordan man skaber fred og retfærdighed? I så fald kan I fortælle os det.